Sejlsport er jo en lifetime sport, og derfor skal Dansk Sejlunion selvfølgelig rumme det hele. Og derfor er det jo vigtigt, at vi følger med tiden, og hele tiden sørger for at stramme op på alting. Hvis jeg skulle nævne et par områder, hvor jeg synes, at vi måske nok halter lidt bagefter, et par områder, som jeg gerne vil gøre en ekstra indsats for, så er det både ejerprojektet og kapsellastområdet. Danmark er en sejlsportsnation med stolte traditioner. Vi har vundet mange medaljer til Danmark, og det skal vi selvfølgelig fortsætte med. Det er vigtigt, at de personer, der satser på OL, kender udtalelseskriterierne til OL. Og de kriterier skal selvfølgelig være objektive. I et land som Danmark, hvor ingen har over en times kørsel til noget vand, der kan sejles på, der skal vi gøre en meget større indsats på at udbrede kendskaben til vores sport. Og det kan vi gøre med samarbejde med skoler og skolefritidsordning. For det er specielt de unge, vi skal have fat i. Men vi bliver nødt til at gøre en alternativ indsats, for at vi kan konkurrere mod de andre tilbud, som de unge har i dag. Udover det arbejde, som vores breddekonsulenter gør ude i klubberne, som for øvrigt er et rigtig godt arbejde, der skal bestyrelsen altså blive meget bedre til at invitere dem selv ud til klubberne, og ikke vente på, at klubberne inviterer dem. Det er faktisk også en af de ting, som vi har arbejdet, eller som vi har snakket en del om i bestyrelsen, og vi har derfor også besluttet, at vi over en 4-årig periode simpelthen skal ud og besøge samtlige klubber. Generalforsamlingen er jo Dansk Sejlunions øverste myndighed, det vil sige klubberne. Og der er altså stor forskel på at lede en klub ude i det tyndt befolkede del af landet, hvor der er langt mellem klubberne, og så på at lede en klub ind, hvor der er god afstand til rigtig mange klubber. Så derfor mener jeg, at vores bestyrelse også skal afspejle det, og derfor synes jeg, at vi skal bevare 5+3-modellen.